Det var en kædereaktion. ID-kort. Hvis jeg havde gået efter vagtreglementet, så var de blevet beskudt. Der var den. Jeg skulle finde senior sergeant Melgaard. Det er mig. Er de sikre på det? Knap deres benklæder. Jeg kender dem. Ja, jeg kender deres type. Evighedssocialt. 7 uger slap i koderne. Men se, den går ikke hos mig. Værsby, hos mig skal der være stil på drengen. Er de med? Og drengen? Nej, når de har ligget under mig i 3 uger, så er de helt oppe på de spanske hæle. Eller også så er de sygemeldt. Følg efter!